Esbjerg fik en lidt skidt start på sæsonen, men nu er oprykkerne marcheret op igennem tabellen efter sejre i de seneste tre kampe. Og Emil, man må sige, at deres defensiv har fundet sit koncept. Ja, det er 1-0, 1-0, 1-0. Der skal ikke mere til. Nej, det lyder ligesom FCK i gamle dage. Ja. Men det her FCK-hold, de er lidt mere sprudlende offensivt. Om det så kommer til at træde igennem mod Esbjerg, som er ved at få styr på defensiven, det kunne jeg godt tvivle på, også fordi at, altså, de har været engageret i europæisk fodbold. I en, må man formode, hård kamp torsdag. Ja, spillet efter, vi optager det her. Så selvom de plejer at have det rigtig godt mod Esbjerg, de kan tage deres 9. ligasejr i træk mod Esbjerg. Og målscoren fra de seneste tre lyder på 10-1 til FCK. Men ja, altså, det er et andet Esbjerg-hold nu. Oprykkerne kommer med masser af gejst. Og ja, det er jo faktisk Superligaens mest formstærke mandskab. Esbjerg med tre sejre på stribe. Det er jo ikke et dårligt hold, de har holdt til 0. Det er OB og det er Brøndby. Det er to af holdene fra top 4, de har holdt til 0. Ja, de netop. Tre kampe. Netop. Og altså, Ståle Solbakken, han vil da have det fint med at vinde en kniben sejr her. Ja, vi så jo, de havde det vanskeligt senest i deres seneste udkamp i Superligaen mod et defensivt velfunderet hold i AGF. Udholdet FCK scorer ikke mange mål. Nej. For tiden. Altså, det er ikke målrige kampe. Så hvad lyder dommen? Dommen lyder under 3 på Asian. Det giver omkring 1,6 i odds. Det spil var gået hjem i 4 af FCK's seneste 5 udkampe. Jeg tror også, det bliver forholdsvis målfattigt, og i hvert fald før pausen. Det har stået 0-0 ved pausen i Esbjergs seneste 3 kampe, hvor de blandt andet, som lige nævnt, har mødt to af holdene fra top 4. Eksempelvis på udebane mod Brøndby. FCK har spillet 7 udkampe i den her sæson indtil nu. Der har højst scoret 1 mål før pausen, så en målfattig første halvleg herfra.